Jeg sidder her på en helt almindelig torsdag morgen og funderer lidt over, hvad sagaer det egentlig er. Sagaer, som jo er et lille tekststykke, der tog form i 800-tallets Norge. I Norge der langs kysten, der blev gjort forsøg på fiskeri og plyndringer, og derover så var der mangel på føde. Det skabte en del magtkampe, og Harald Hårfagre fordriver de høvdinger, som der ikke lader sig underkaste. Derfor emigrerer de til det, der i dag kaldes Island, og sagaerne er meget berettende om slægtsfejder. Det primære handling og tema, det er slægten, og sagaerne er meget lige til, og de rummer ikke noget mellem linjerne. Det gør sagaerne til en rigtig lækker visken, og sagaerne præsenteres altid med tid og sted. Derefter er det slægterne, som iscenesættes, og der bliver ligesom belyst den her konflikt her mellem de to slægter. Sagaerne slutter altid med en rigtig god gammeldags fejde, hvor det er, at hævnforholdet det ligesom skifter. Der kommer ligesom et opgør mellem de to slægter. Der er nogle informationer om perioden, som er meget vitale, når det er, man ligesom skal forstå sagaerne, og dem vil vi kort lige præsentere. Det er landnamstiden, som er tiden, hvor landet, altså Island, det erobres. Det er en tid, der spænder mellem 870 til 930, og det er også kaldet koloniseringstiden. Så har vi Sturlungertiden, som er forfaldstiden, hvor øens mægtigste slægt den ligesom hersker, og der sker en opløsning af samfundet og klimatiske forandringer. Så har vi slægten trolde, og det er simpelthen bare familiens betydning og æresbegreber, som erstattes af vold og magtkampe. Og så har vi et begreb, der hedder æresdrab, som er, det er ligesom et drab, der bliver begået for at vinde ære, hvis det er, at din slægt er blevet vandæret. Så har vi at blote, og det er rituelle handlinger, hvor der sker en ofring. Det formodes, at gunstigheden ved en ofring, den ligesom tilbagebringes. Så har vi en norrøn mentalitet, som er stærk religiøsitet. Det er en rigtig stærk tro på skæbnen. Vi har det islandske samfund, som i 960 er opdelt i 4 dele, der er bestående af 39 gode dømmer, som er dømmer, hvor høvdingen det er præsten, og præsten det er ligesom dem, der bestemmer. Så har vi Altinget, som er Islands lovgivende magt, som ligesom bliver oprettet i 930, og Island, dens forfatning, den grundlægges. Så i år 1000, der beslutter Altinget så, at alle borgere, de skal døbes, og på den måde, så bliver det ligesom ved årtusindskiftet, der bliver det, Island bliver kristne. Så har vi også lidt om kendetegnene ved saga-genren. Der har vi handlingen, som ofte er meget brutal, og det er dramatiske fortællinger om konkrete, konkretiseret om få personer. Og temaerne, det er ofte normbrud og æresbegreber. Stilen, den er udformet i oldnordisk, hvor de skriftlige efterligner af mundtlige beretninger, og der tilstræbes en meget objektiv udlægning. Der er ikke ret mange adjektiver i sagaerne. Så har vi sagaernes opbygning, som er ofte så starter de med en genealogi, altså en slægtshistorie, og sagaens konflikter, som er seksualitet, det er meget konfliktskabende. Vi har også de her slægtsfejder, som ligger til grund for mange konflikter. Så har vi de grundlæggende værdier. Det er tilstræbelse på objektiv udlægning. Det er tapperhed, som er, det er meget skidt. Nej, det er meget godt at være tapper, hvorimod det er meget skidt at være lusket, og vi har kvindens rolle, som egentlig er lidt i baggrunden, men alligevel så så er hun ligesom en vigtig person, fordi hun varetager de opgaver, der er på gården. Sækkeformerne, det er som tilfældet med andre eposformer, så eposformer findes sagaer af forskellige slags, og kongesagaerne, de er centreret omkring sagekongers bedrifter. De er,
Der er fornaldersagaerne, som handler om mytologien, og bispe- og riddersagaerne, som er middelalderlige og bruger genren, mens at de klassiske sagaer, de, de klassiske sagaer, de handler om slægtssagaer. Så har vi et eksempel på en saga, som er Esnial saga, hvor der vi følger Nalslægten, som ligesom er repræsenteret af Grim, Helge og Skarpedin, plus selvfølgelig Nal. Så har vi, de kæmper ligesom imod en anden slægt, som er, Sigfrid-sønnerne og hans, og deres, tilhængere i Flose og hans mænd. Og plottet udspiller sig således, at Flose og hans slægt, de ligesom angriber Nalslægten på grund af en, de skal tage hævn på grund af en foreliggende historie, som vi ikke hører noget om. Der er ligesom allerede en konflikt, som vi ikke kender til. Plottet her, det fortæller også om forholdet mellem religion og om ære, fordi at de jo skal hævne, Flose han skal hævne sig, men det kan han gøre ved at brænde gården ned, hvilket så ligesom er imod hans religion, fordi det er ikke, det vil guderne ikke rigtig se som værende noget godt, men til gengæld så vil han så kunne få hævnet, og på den måde få noget ære til hans slægt. Og det vælger han så ligesom at gøre. Så på den måde så går han imod hans guder. Temaerne de er meget sådan, centraliseret omkring de centrale værdier om ære, tro og håb og kærlighed. Og der er også selvfølgelig de her helteskikkelser i form af Skarpedin, som er den modige i Njals slægt, som offrer sig for hans slægt og lærer, Kåre, som er hans, som er en af deres slægtstilhængere, lad ham gå før, hvor Skarpedin han ligesom må gå i graven for Kåre. Så har vi også Ravnkels saga, hvor vi følger Ravnkel Frøgod, som det er ligesom, Ravnkel han er en del af den overliggende slægt på Island, hvor det er, at han han er meget også gud, han er meget religiøs og er meget underkastet guden Frøj. Og derfor har han kaldt sin hest Frøjfaxe. Og den her hest her har han svoret til guderne, at han vil beskytte, og han vil dræbe alle dem, der ligesom rider på hesten. Så får han så en arbejder ud, som kommer fra en af de mindre store slægter. Han hedder Ejner, og han siger til Ejner, at han ikke må ride på Frøjfaxe. Det forbyder han ham, og han siger, at han må slå ham ihjel, hvis det sker. Men Ejner, han mister simpelthen nogle får, og bliver derfor nødt til at ride ud for at finde de her får her. Og da Frøjfaxe er den eneste tamme hest, som lader sig ride på, så bliver han sidder sig nødsaget til at tage Frøjfaxe, og mener heller ikke, at det er jo nok noget som, det er jo ikke noget som, det er ikke noget Ravnkel han ligesom vil opdage. Men Frøjfaxe bliver simpelthen så udmattet af den her tur her, og ender ligesom med at vise over for Ravnkel og vise, at han er blevet ridet på, og derfor bliver Ravnkel nødt til at tage hævn, selvom man egentlig ikke vil slå Ejner ihjel. Så bliver han nødt til at hævne guderne og Frøjfaxe, og derfor slår han ligesom Ejner ihjel, for at opnå ære til hans slægt. Så ja, for ligesom at opsummere, så er sagaer islandske fortællinger, der er meget centraliseret om slægten. Det handler om slægtsværdier og om ære. Og selvom naturen spiller en stor rolle i vores fortælling her, så spiller naturen ikke en specielt stor rolle i selve sagaerne. Over and out.